Men som altid, så er der et eller andet, som ikke fungerer for mig. I dag skal jeg lave sådan et lille eftermiddags hyggeprojekt, og for en gangs skyld, så har jeg sådan rimelig styr på det. Vi har sådan, eller der er nogen, der siger sådan en dejlig højtid, der snart nærmer sig. Jeg synes måske ikke, det er så sjovt, som det har været. Og derfor så skal man jo så have lidt kulør på facaden. Og nu har jeg så været herovre bag ved her oven på en hylde og finde nogle ting og sager, som nu ligger på mit bord her. Og som jeg sagde lige før, så har jeg sådan rimelig styr på det, fordi for en gangs skyld, så har jeg lagt alle tingene samme sted, så jeg ikke skulle gå og lede efter det hele sådan ret meget. Det var dejligt, men en ting, som jeg måske nok skulle have gjort sidste år, som jeg vist nok overvejede, men som jeg sprang over, det var, at nu har jeg sådan en fin kasse til at stå her, med alle vores lyskæder i, og nu har jeg sådan flere forskellige længder, og som der måske er nogen, der kan huske, så købte jeg noget nyt sidste år. Og nu ville det jo have været genial, hvis jeg havde sat sådan et lille mærkeseddel på de her lyskædefætter. Sådan jeg lige kunne huske, hvor de skulle sidde henne. Men måske kan jeg bruge udelukkelsesmetoden lidt til noget af det i hvert fald. Nu har jeg så også smidt alt det til side, som jeg godt ved, hvor skal være henne. Og nu må jeg så se, om jeg kan give det ud af det her, fordi at nu har jeg sådan en dejlig lille kort ind her. Og jeg tror, det er noget med at tage det i bestemt rækkefølge her. Så har vi sådan en mega dejlig lang en her, som måske godt kunne være til huset. Og så har vi sådan en lille kort ind her, som måske kunne være til legehuset. Og så har vi sådan en dejlig lang en her, som nok, måske, er til værkstedet. Ja. Yeah. Så nu er det bare med at komme i gang. Men desværre, så er det begyndt at regne nu. Igen! Nu inden man går i gang med at sætte alle sine dejlige lyskæder op, når man endelig har fundet dem, og man tror sådan cirka næsten noget, at man ved, hvor de skal hænge hen, så er der en smart ting at gøre, nemlig at se, om skidtet det virker. Fordi at jeg taler af erfaring. Jeg har prøvet på et tidspunkt at tage sådan noget skrammel, så sætte hele møget op, og så bagefter så finde ud af, at en af dem ikke virker. Nu er jeg spændt på at se, om jeg kan falde dem her, står lige her på samme tid. Det kan jeg ikke. Nå, så må vi lige se. Nu skulle de her tre, der jeg gerne komme til at lave noget sjovt. Wow, det gør de også. Mange vi den sidste. Fordi det er sådan lidt skide træls og har fået alt sit tingeltangel hængt op, og så finder jeg, at det ikke virker. Og nu har jeg så også samtidig med her, tror jeg nok, lært den ting, fordi at nu ved jeg, at den her er til legehuset, den her er til værkstedet, og de to her er til huset. Fordi det kan man se på farven af de her, for de er ikke helt samme farve med lyset. Og nu er det bare med at komme i gang udenfor.
Desværre så er det begyndt at regne så meget, at jeg ikke kan filme mere udenfor, som I måske kan se her. Men nu er jeg faktisk helt færdig, og nu skal vi så bare lige vente på, at det bliver mørkt. Ja, så kom der lys på legehuset, og alt mit andet kugler med hejser, så er jeg også kommet i gang. Og så kan man sige, en lidt god ting med det her, det er, at man ikke behøver at tænde sine lamper her udenfor nu. Fordi at nu er det ikke nødvendigt med alt det her mega masse lys, der er kommet her. Og herinde på gavlen af værkstedet ser det faktisk også rigtig fint ud. Fordi nu kan man se vores julemænds ting her. Og her om foran er der så også kommet gang i det, fordi at her har vi sådan lidt en samling af alt muligt sjovt. Og som man nok kan regne ud, så er det her så næsten ved at være slut på filmen for i dag. Og som der måske er nogen, der lurer, så i starten af filmen her, havde jeg sådan en dejlig fin hue på, som jeg har fået sammen med det der nye Farming Simulator spil. Og nu går jeg så lige ind i værkstedet og tænder noget lys herinde. Doing. Og nu var det jo faktisk meningen, at jeg her, jeg allerede her lige inden de sidste dage her, ville have lavet noget film med det der nye Farming Simulator spil. Men som altid, så er der et eller andet, som ikke fungerer for mig. Fordi at det ser desværre ud til, at det der fine program, som jeg plejer at bruge til at optage film med Farming Simulator med, virker ikke på 2019-versionen. Så det er lidt træls. Men jeg kommer på multiplayer på et eller andet tidspunkt. Måske i aften, men jeg ved det ikke. Så hvis der er nogen, der har lyst til at lege sammen med mig der, så kan I gøre det. Og jeg holder stadig ved med det gamle, at mit spil hedder Stens Kreative Værksted. Og så har jeg så ændret kodeord til et nyt, nemlig kodeord bliver Skovl, S-K-O-V-L. Så hvis der er nogen, der har lyst til at lege med der, nu er jeg så godt nok kun lige startet på mit spil, så der er ikke gang i helt vildt meget. Men hvis der er nogen, der har lyst til at lege med, så kig forbi. Og det var det.